Tasha, kom med den da. Kom. Ja, kom med den. Tasha, kom med der, gæt. Ja. Dygtig pige. Ja, det var flot. Slip den. Slip den. Det var godt. Er du en glad hund? Ja. Hvad siger en glad hund? Det er nemlig rigtigt. Hvad siger en syv hund? Det var godt. Hvad siger en tyk hund? Hvad siger en tyk hund? Siger den ikke andet? Nej. Dygtig. Flyt dig. Sit. Dygtig.